Plot-Point-modellen. Plot-Point-modellen bruges specielt til filmmanuskripter, og modellen kan man bruge til at skabe overblik over handlingen i en film. Handlingen deles op i tre dele, og hver del kaldes en akt. Første akt er introduktionen, anden akt er konfrontationen, og tredje akt er forløsningen. Mellem hvert akt er der et vendepunkt, som vi kalder Plot-Point. Det er der, hvor handlingen tager en ny drejning. I introduktionen præsenteres filmens miljø, karaktererne og konflikten. Der lægges op til det første vendepunkt, det første plot point i filmen. Det er der, hvor der sker en vigtig begivenhed, og hovedpersonens mission træder tydeligt frem. Konfrontationen, eller andet akt, er der, hvor spændingen opbygges. Midt i andet akt har vi et midtpunkt, som er en vigtig begivenhed, og ellers bygges det op til plot 2. Ved plot point 2 sker der en vigtig begivenhed, som sender vores hovedperson fremad. Og i forlysningen eller tredje akt udløses den endelige konfrontation, hvor hovedpersonen enten lider nederlag eller sejrer. Tredje akt afsluttes med en udtoning, hvor vi tager afsked med karaktererne. Tak fordi du så den her video, som er lavet til Alinies Dansk portal. Find et link til portalen i videobeskrivelsen under denne video, og hvis du kunne lide, hvad du så, så del meget gerne med en kollega eller en klassekammerat.